Mit navn er Michael Stegger Jensen. Jeg er, som du måske ved, borgmester i Syddjurs Kommune. Derudover er jeg formand for Havsamarbejdet Østjylland, en sammenslutning af 7 østjyske kommuner, der arbejder på at forbedre tilstanden i havet omkring os. Det arbejde skal fortsættes i den kommende byrådsperiode, og jeg er klar til at sætte mig for bordenden igen. Næste mål for samarbejdet er at få skabt en marin naturnationalpark fra Hjelm via Kalø og ind i Aarhusbugten. Det vil sikre, at havet får ro til at genetablere sig, så vi igen kan fange fisk ved kysten uden at stå i fedtemøg. Et af de steder, der har det værst, det er her i Ebelvig. Noget af det, der kan være med til at hjælpe på problemet, det er at skabe alliancepartnere. Blandt andet var der besøg her af Danmarks Naturfredningsforenings præsident Maria Rømer Gerding og Johannes Lundsfryd Jensen, der er formand for Miljø- og Klimaudvalget i Kommunernes Landsforening. Sammen kan vi være med til at sætte endnu mere opmærksomhed på problemerne med vores havmiljø i hele Danmark. Jeg står her i Kolindsund. En gang lå her en sø. Det håber jeg, der kommer til igen. Jeg vil arbejde for, at vi får genetableret Kolindsund til gavn for natur, klima, bosætning og turisme. Jeg ved godt, det er en følsom sag. Det er noget, der kommer til at tage mange år at få gennemført, og det skal selvfølgelig ske i god dialog med de berørte lodsejere herude i Kolindsund. Syddjurs er kendt for unik natur. Her skal sikres en balance mellem benyttelse og beskyttelse, så man også i fremtiden kan opleve dette fantastiske syn. Syddjurs Kommune, det er den smukkeste kommune i hele Danmark. Prøv selv at se. Det skal vi i den grad værne om.